dag starter Danny Stein og mig i storbyen København. Her møder vi Joachim og Markus. Hvad glor du på? Der har fået fyldt den kreative tank op i udlandet. Vi har boet i Tromsø et halvt års tid nu, hvor vi har samlet kreative kræfter, og nu kommer tilbage til København, CPH. Men vi har åbnet en café, som hedder Cotardo, og kommer der 64'er. Uno Cotardo. Cotardo. Gracias. Den er der. Det er en ganske særlig dag i dag. Joachim har nemlig en god nyhed. Han skal overbringe sin kreative kollega. Vi er blevet plukket ud til at være en del af Danish Art Week. Er det ikke i morgen? Jo. Oh. Det var lidt sent, så de skriver. Ja, nogle gange kan man godt tænke for meget over tingene. Jeg har haft brevet 3 måneder. Jeg har bare ikke villet åbne det før. Så derfor så har jeg gemt brevet 3 måneder, så vi kun har en dag til at være kreative i. Og det kan jeg rigtig godt lide ham for. En kreativ tanke fungerer bedst under pres. Imens Joachim og Markus går i tænkeboks, tager vi til den helt anden ende af landet. Her skal vi besøge grænsebetjenten Anders Kolding. Tilbage på Cortado og Commodore 64 er Markus og Joachim ved at finde en idé til Copenhagen Art Week. Det gør de ved hjælp af deres seneste påfund, tænkeboksen. Jamen, vi er begyndt at tænke inden for boksen nu, hvilket har givet rigtig gode resultater. Hvad så, hvad kom du på? Jeg går bare og tænker på, at vi skal tørre røv og remoulade der, og tage billeder af det og lave en udstilling. Markus, han har fået en god idé. Måske tage nogle fysiske ting, putte dem på pedestaler, kalde det wipe art. Wipe art? Det, der var super mærkeligt, det er, at jeg havde fuldstændig samme idé. Fuldstændig samme, jeg har tænkt på. Er det rigtigt? Ja. Vi skal ud og tørre røv i Danmark. Klar med remoulade Danmark. Jeg tænkte bare også, at vi også kunne lave en artist talk slash beat poet, hvor jeg spiller på en melodika, mens Markus han snakker om vores kunstprojekt Wipe Talk. Så bestiller jeg en melodika. Det er Joachim. Okay, det er godt, jeg sender et grønt bud ned og henter den nu. Om det lykkes de to indehavere af Cotardo og Commodore 64'er at få deres idé ført ud i livet, finder vi ud af senere. Hvad glor du på? Men der er heller ikke længe til, at Copenhagen Art Week starter. Så Markus og Joachim har travlt med at køre rundt i København og tage billeder til deres Wipe Art-udstilling, hvor de, ifølge dem selv, vil tørre røv i det kedelige remoulade Danmark. Vi får wipet en masse. Vi får tørt god gammeldags røv i Danmark. Ja, jeg er mega klar. Nu skal billederne bare fremkaldes, og udstillingen laves. Hvad fanden glor I på? Imens Anders får afhørt den mistænkte, tager vi tilbage til København, hvor Markus og Joachim er ved at gøre Wipe Art-ferniseringen klar. Fuck, hvor kommer det så godt ud, altså. Det bliver stilet. Det gør, at vi har alt, og alt er på plads, men i vild verden så er alt gået galt, fordi vi har ikke nogen melodika, så vi kan ikke lave beat på det. Jeg kan sagtens gøre det uden musik. Det er bare... Hvad skal jeg så lave? Nå ja. Hvad fanden skal jeg så gøre? Ja. Fuck. Ja. Det eneste, jeg ved, det er, at melodika er et form for instrument, og det er jo klart, at jeg kan ikke beat på det uden et beat. Det vil være det samme som at tænke uden en tænkeboks. Hej. Hvad er det der? Det er udover problemet med det manglende musikinstrument, er den desværre også gal med catering. Vi bestiller chateaurier. Nej, chateaurier. Chateaurier har vi bestilt. Gå hjem og se noget Gustav TV, så. Der er ikke nogen melodika, og vi har fået pindemad. Heldigvis venter der Joachim en glædelig overraskelse. Hallo, hej. Tak for det. Tusind tak. Hej. What, hvor heldigt. Endelig kommer melodikaen i sidste øjeblik. What? Med melodikaen og pindemaderne på plads, ser ferniseringen alligevel ud til at blive en succes. Melodikaen er kommet. Er det rigtigt? Ja. Åh, hvor godt. Og de to kreative mennesker giver hinanden et gammeldags retrohåndtryk. Joachim og Markus' udstilling ser ud til at blive velbesøgt. Så Wipe Art, det er en kæmpe succes. Her, altså her, der må jeg gerne gå hen og tage fat. Ja, så vi kan bare røre løs. Og... Hvad er det, der er på? Det er lort. Vi har tørret os med dem, ikke? Hvorfor? Hvorfor ikke? Så lige pas på, den er wipet, den der stol der. Der er lort lige der. Du kan tørre røv på alt. Du kan wipe det hele. Du Wipe Art. Jeg bliver nødt til at vise en ikke-kreativ, hvordan vi arbejder, hvordan vores processer er. Så jeg live-wiper simpelthen en karm, en kedelig karm. Det har ikke set før. Hvordan gør det med alt? Hvor er det, der ligger der? Så. Går det bare ind med den der. Den sidder fast. Wipe noget selv, hvis du har lyst. Efter en omgang live-wipe er det blevet tid til beat poet og artist talk. Så, Markus. Vi gik ned ad gaderne. I kaskaderne, i ly for slid og slud, i ly for det hele, i ly for menneskerne, i ly for mængden, i ly for... Jeg har wipet den her. Ja.
Nu ved jeg så, hvad en melodika er. De brækker sig i kaskader, som ulegyld på tagterrassen, hen over de... Altså, det var en succes. Det virkede efter hensigten. Folk blev super provokeret af det. Vi har rykket deres grænser. Det var meningen. Hvad skal vi nu finde på? Skal vi ikke finde på en ny dag? Jo, jeg henter lige tænkboksen. Perfekt. Ja. Efter den store succes er de to performance-designere hurtigt videre og går i gang med at finde på nye idéer.